Vi har valgt den her skulptur, der hedder Afrodite fra Knidos. Og hun er lavet i ca. 350 før vor tidsregning. Og hun er lavet i det, der hedder den senklassiske tid. Og så er hun lavet af marmor. Og det der ligesom var med Afrodite, det var, at hun stod i Knidos, hvor hun stod i det tempel, der hedder Thoros, tror jeg, man siger det. Og så Thoros var sådan et rundt tempel, hvor der var sådan nogle høje, der var sådan nogle, sådan nogle søjler, som gjorde, at man kunne se hende hele vejen rundt, med at der var huller mellem søjlerne, så man kunne ligesom beskue hende fra alle sider, så man sådan fik lov til at tage en enkelt side ad gangen. Ja, og oprindeligt var der egentlig 2 skulpturer. Der var lavet en Afrodite med tøj og en Afrodite uden tøj. Og den her med tøj, den blev ligesom glemt og købt af Kos. Og efter det, så tror jeg, at den vist blev pakket væk, for den var ikke så vigtigt. Og Afrodite uden tøj blev købt af Knidos. Og man kan ligesom diskutere, hvorfor det var, at det var hende, man stadig husker på, og man stadig ser på i dag. Og det er jo nok fordi, at det her med, at Afrodite ikke har noget tøj på, det ligesom symboliserer hende lidt mere, da hun er kærlighed og frugtbarhedsgudinden. Så det giver lidt mere mening, at hun ikke har tøj på end med tøj. Ja. Og det, som Sara også sagde, det var, at hun ligesom var nøgen. Men som man kan se her med hendes hånd, så skygger hun ligesom for hendes kønsdel, som gør, at selvom hun jo er nøgen, som ikke var særlig sådan normal for den senklassiske tid, i hvert fald ikke med kvinder. Mændene var nøgne, men kvinderne var ikke. Så hun sprang sådan lidt ud fra det, så dækker hun for selv sådan hendes køn med hendes hånd, som gør, at hun ikke bare fremstår som at det, vi skal kigge på af hendes køn, men sådan hendes skulpturen som helhed. Og i Afrodite-skulpturen her, der er der også der er kommet mere bevægelse ind i forhold til, hvad der plejede at være. Det der med, at vi kan se, det ligner lidt, hun har været i bad eller noget, hvor hun så tager hendes klæde, hun er på vej til at tage på. Så det er også, altså hun er på vej til ligesom sådan at tage sig til igen. Og i den skulptur, der kan vi også se, at hun står i kontrapost, fordi hun har ligesom de her ikke lige skuldre og hofter, som det på et tidspunkt vil mødes. Og så også med Afrodite-skulpturen her, der er hun blevet, der er noget mere sådan former. Hun har fået en meget mere realistisk krop, som er anderledes i forhold til andre tider, hvor de ligesom var meget mere sådan lige, og de var perfekte kropper her, eller kroppe, hvor her, der kan man virkelig se hendes former. Altså hun har ikke, altså hendes sådan hofte og bælte, eller hofte og mavestedet. Også hendes brystformet og der omkring. Så kan man ligesom se på det her billede, hvor det er lidt mere tæt på. Der kan man ligesom se, at mund det flugter med næse, så der er ubrudt profil. Og det vil sådan sige, at der ikke er det her hak imellem lige over næsen og panden. Og som vi også kan se på hendes hår, så er det blevet meget mere detaljeret og livsagtigt. Fordi at det er begyndt at blive indhugget og ikke indridset. Så derfor bliver det ligesom meget mere livlig og sådan frugtig i forhold til andre skulpturer her. Vi skal slide så. Ja, jeg prøver sådan der. Sådan. Og det vi ligesom gerne vil perspektivere til hende til, det er den her Indian Girl og Dawn of Christianity. Lige præcis. Og den her skulptur, den er lavet i 1855 af en amerikansk billedhugger, som hedder Aramus Palmer. Og den her skulptur er også lavet i marmor, ligesom Afrodite var. Og som vi kan se på hende her, den indiske pige, så er hun halvnøgen. Og der kan man ligesom perspektivere til Afrodite, da Afrodite ligesom er ved at tage et klæde på, hvor hende her, hun har et klæde på. Det er ligesom ved at ryge af, og så hun er ved at afsløre sit køn. Så sådan, hun er meget lig med Afrodite, men hun er ligesom, Afrodite var ved at tage sit klæde på, hvor hende her lige ved at, eller har det på, men det er lige ved at falde af. Og så kan man se på hende her pigen, at hun har virkelig mange realistiske former.
Hun har stadig en flot mave med en talje, men man kan ligesom se, at hun ikke er en pind. Og så kan man ligesom se på hendes hår, det er stadig meget realistisk, ligesom med Afrodite. Hun er selvfølgelig også i en meget mere nyere tid. Øhm, og så kan man egentlig se, at tåret, det falder bare ned af hendes krop. Så der er ikke noget wet look eller noget, det falder bare ligesom flot ned af hendes former. Ja, det man også kunne sige, det var, at de begge to ligesom, de skjuler lige præcis deres køn. Altså, der er ikke noget med sådan, det er lige inden, at det bliver vist det hele. Og så har vi hende her Indian Girl. Hun er også, hun står også i kontrapost, ligesom Afrodite gjorde. Det der med, at vi kan se, at hendes hofter her og hendes skuldre, de vil på et tidspunkt så møde hinanden, hvis man tegner 2 streger ud efter hende. Og hende her, hun har også lidt, altså en form for bevægelse i hendes krop i form af hendes hoved, som fokuserer ned på det her kors, hun har i hånden, som også er med til sådan at give hende, ikke så meget, vi kan ikke se så meget af hendes ansigt og sådan hendes præcise sådan udtryk i ansigtet, men hun er meget sådan, i og med at hun kigger ned på det her kors, så får man sådan en følelse af, at hun har et eller andet for det her kors. Der er sådan en sammenligning mellem de to ting her. Ja, og så har vi ligesom læst lidt om hende her, den indiske pige, og hun er en indisk jomfru. Det kan man jo egentlig i sig selv perspektivere en del til Afrodite, da hun ligesom er kærlighed og frugtbarhedsgudinden. Og man kan sige, at hende her, hun har ligesom stadig sin yd og sin frugtbarhed tilbage. Derfor så passer de her to meget godt sammen. Yes.